Ja, sådan ser mit atelier jo så ud nu. Ikke det bedste lys, man sådan kan få. Men det må jeg jo se at få lavet om på. Og gulvet, ja, det ville jo være dejligt at bare kunne splatter, klatter, sprøjte over det hele. Ja, det er jo så noget af det, jeg er i gang med. Blev jo lige færdig med den der, som man så næsten ikke kan se, fordi det dårlige lys, det ikke hjælper. Men sådan ser det ud, og ja, lidt godt musik og et glas hvidvin er det i dag. Ja, det skal der jo til, for at man kan være lidt kreativ. Nej, det skal der ikke, men det er der i dag. Så sådan ser det ud, når jeg arbejder.